Så i sidste video snakkede vi om, hvordan man udregner en egenskab af et system ud fra molekylær dynamik ved at tage et gennemsnit. I princippet kan man også udregne den frie energi ud fra en molekylær dynamik-simulation ved at tage et gennemsnit. Så for eksempel Helmholtz fri energi A er proportionel, der mangler en konstant, men i princippet så skal man udregne følgende gennemsnit her, og der mangler jeg lige 1 over m, og så summen her over tidsskridt e plus energien ved totalenergien ved tidsskridt i divideret med kt. Sådan her. Så man udregner et gennemsnit af den her værdi, som ligner Boltzmanns fordelingen lidt. Så tager man et gennemsnit, og så tager man den naturlige logaritme af det og ganger det med kt. Man skal så dividere med et tal, men det vil jeg ikke komme ind på for at få den rigtige fri energi. Så i princippet, lad os nu sige, at man var interesseret i at udregne fri energiændring fra for eksempel en binding af noget. Så hvis man har to partikler, som er bundet sammen, og så, som så kan falde fra hinanden, og man vil udregne, hvor sandsynligt det er, for eksempel en ligevægtskonstant, så... Ja. I princippet her kan man så få ligevægtskonstanten ud fra ændringen i den fri energi for den her proces. Og det vil så sige, at man skal udregne, man kunne køre en molekylær dynamiksimulation. Så vi sætter en kasse op, og vi har vores to blå partikler her, hvor de er bundet sammen, og så har man nogle andre partikler, det er måske opløst i noget. Så lad os bare tage nogle partikler her. Og så kører man en molekylær dynamik-simulation her, hvor de er bundet sammen. Man udregner energien. For hver tidsskridt udregner det her gennemsnit, og så får man energien, den frie, Helmholtz-fri energi, for det her system. Så hvor de er sammen. Og så kan man gøre det samme for de to partikler separat. Så man kører to forskellige simulationer for den her partikel og for den her partikel. For eksempel opløst i et eller andet her. Så hvis vi siger, at det her, det var vores reaktant, og det her, det vil så give den frie energi for produkt 1, og det her vil give den frie energi for produkt 2. Og så ud fra det her, der får vi så delta A, som er lige med den frie energi for de to produkter minus den frie energi for reaktanten. Og så ud fra det kunne man så udregne ligevægtskonstanten her. Problemet er, at vi har et plus heroppe i stedet for et minus. Så den sum her få de største bidrag fra konfigurationer eller fra tidsskridt, hvor energien er meget, meget høj. Så hvis det her er stort, så vil det bidrage meget til summen. Problemet er, at meget høj energi konfigurationer, de er meget usandsynlige, så man skal køre i meget, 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 meget lang tid, før man har fået alle de høj energi
konfigurationer med. Og det er praktisk talt umuligt. Så den fri energi eller fri energiændring er en af de få ting, som man ikke kan udregne ud fra en egenskab af forskellige molekylær dynamiksimulationer. Så det man gør i stedet for, det er at man kører, at man sådan set udregner K direkte. Og så ud fra K finder man så ændringen i den fri energi. Så det man gør, det er, at man kører en simulation her, hvor for eksempel temperaturen er høj nok til, at partiklerne kan skille sig ad, komme sammen igen og skille sig ad. Og så holder man styr på, hvor lang tid de er sammen, og hvor lang tid de er fra hinanden. Og så er, jeg skal lige have den rigtige farve her, så er ligevægtskonstanten simpelthen udregnet direkte fra simulationen, i stedet for de frie energier. Så tid sammen og tid divideret med tid adskilt. Og i næste video vil jeg så vise et eksempel på det. Så man udregner K direkte, og hvis man så er interesseret i, hvad den frie energiændring er, ikke? Jamen, så løser man bare ovenstående ligning. Og minus KT LN K. Ikke? Så vi har simpelthen bare løst den her ligning for delta A. Og det er så måden, man får henholdsvis ligevægtskonstanten og den frie energiændring.